Så Stenvik er en hel uge, hvor en masse virksomheder mødes i nogle workshops og arbejder med nogle problemstillinger inden for den grønne omstilling. Vi har inviteret nogle eksperter og nogle specialister inden for de her problemer, og de er så med til at klæde dem på og give dem nogle nye bolde at spille med. Udfordringerne for virksomhederne i de her dage, det er, at de bliver ramt af rigtig mange krav fra EU og fra lovgivningen, altså omkring rapportering af deres klimaaftryk. De mærker også i stigende grad nogle forbrugere, der beder dem om at tænke anderledes. Jeg håber, at virksomhederne går fra den her uge og den her dag med en masse gode idéer, en masse inspiration og måske en lidt fastere overbevisning om, at det her, det kan vi sgu godt næle det her.